Der er ikke en finger at sætte på serviceniveauet over for virksomhederne i Danmarks mest erhvervsvenlige kommune. Det fortæller Henning Kruse fra Siemens. Især én ting har gjort Ikast Brande populær. Man har en holdning om, at en indstilling om, at erhvervsklimaet skal være i orden, for er forholdene for industrien og erhvervet i det hele taget ikke i orden, jamen så er der ingen industri og erhverv i kommunen. Så derfor lytter man til på alle niveauer i kommunen, til hvilke ønsker vi har for at kunne videreudvikle os. Ja, man kan også se tænden. Det er uanset om vi snakker med borgmester, om vi snakker med administrationen på rådhuset, eller om vi snakker ude i forvaltninger her. For os er det specielt teknisk forvaltning, som vi har meget at gøre med. Der bliver lyttet til os, man tager os alvorligt. Kommunen er meget opmærksom på, at det her ikke bare er et spørgsmål om, at der skal være arbejdspladser. Der skal også være en eksistens for familierne, som kommer her. Der er 850 udenlandske ansatte her i virksomheden, og 150 af dem bor faktisk i kommunen. Og de skal kunne leve et liv. Der skal være kulturtilbud, der skal være fritidsmuligheder, der skal være skole, og der er ikke mindst den internationale skole, som kommunen har stået bag at få etableret et meget, meget væsentligt aktiv. Flere af de ansatte her, som har børn på skolen, er meget begejstrede for skolen. Det er helt specielt, at man ude i så relativt lille en kommune har en international skole, og det er bestemt med til at gøre stedet her attraktivt at arbejde i.